alle sammen, og velkommen til Tenerife. Mit navn det er Emma, og jeg er altså en af de rejseledere, der er her på øen. I dag der er jeg taget på vores udflugt, det skjulte Tenerife. På den her tur der kommer vi altså forbi de mest interessante steder, som er på hele øen. I hvert fald efter min mening. Lige nu der står jeg inde i krateret, og her bag ved mig der har jeg Teide og alle de her specielle klippeformationer. Hej igen. Nu står vi her ved et af de andre stop, som vi har på vores øvrigtur. Det her det er byen Punta Lacus, som er kendt for de her store havnebassiner, som I kan se her i baggrunden. Yderligere så er Punta Lacus altså også den mest populære destination her på nordkysten. Ja, så står jeg her på vores sidste stop på vores øvrigtur, og det er altså Maskedalen. Man siger, at Maskedalen har Tenerifes allerflotteste natur, og det er blandt andet noget af det, som I kan se her bag ved mig. Hvis I kunne tænke jer at komme med på vores tur, hvor vi viser jer de flotteste ting her på Tenerife, så er I altså mere end velkommen til at komme ned og besøge os. Jeg håber, vi ses. Hej hej!